Man skal huske på, at progesteron er et af de hormoner, som har rigtig, rigtig mange opgaver i kroppen. Progesteron har også en stor betydning for nervesystemet og for hjernen. Et studie for nylig viste, at kvinders færdigheder i forhold til at huske og i forhold til at formulere sig i høj grad afhang af, hvor meget progesteron de havde. Man målte en gruppe kvinder, som for nylig var kommet i overgangsalderen, og det viste sig helt klart, at jo højere progesteronniveau de havde stadigvæk på det tidspunkt, jo bedre var deres færdigheder, jo bedre var de i stand til at formulere sig, til at huske. Og det betyder, at progesteron har nogle meget vigtige opgaver i forhold til vores hjernefunktion, i forhold til at blive ved med at kunne huske og formulere os og være skarpe i hjernen. Og så har det vigtige funktioner i nervesystemet. Fordi nervesystemet har også med årene, at det forfalder lidt, og progesteron kan modvirke det forfald, der sker i nervesystemet. Og dermed bliver vi også lidt mere robuste, vi bliver lidt bedre til at modstå stress. Det er også en af de ting, der sker med årene, at vi bliver måske tilbøjelige til at stresse meget. Et af de hormoner, der ikke automatisk falder med alderen, det er kortisol. Det er vores stresshormon. Og kortisol skal også modvirkes af progesteron. Progesteron kan få kortisolniveauet til at falde. Og det har betydning for vores evne til at falde til ro. Det har betydning for vores evne til at komme os efter stress. Det har betydning for vores evne til at håndtere stress, falde til ro, for eksempel få en god nats søvn. Det kan være svært at falde i søvn, hvis man har et tårnhøjt kortisolniveau, fordi man ligger og roterer, og tankerne kører, og det hele kører lidt i overgearing. Og der kan progesteron lige få kortisolniveauet ned. Så progesteron er et af de vigtigste hormoner med så mange funktioner i kroppen, og et vigtigt hormon, når vi vil holde os sunde og raske, vitale, i godt humør, med god energi hele livet.